Her er det i Volterne. Vi er klar med dagens prøve rutineløb søndag den 24. maj i Aarhus Jysk Vælløbsbane med fire heste på startlisten. Den tidlige afgangshest Destiny tager fronten for Henrik Lønborg. Nærmest et Gogo -go de Quattro, der i træning hos Lillian Ulebjerg, blev kørt i dag forsigtigt rundt af René Derefter har vi nummer 3, Fenrik H. Og så har vi den toårige blot uh, Giant Stone med Morten Fris, der kommer fra Marian T. Nielsens træningskvarter. Lønborg i front med Destiny kørte forholdsvis roligt uh, rundt uh, de første 500 meter på 20,8. 28 de første fem på nummer 2 Destiny. Uh, længder er der ned til lidt Gogo -go de Quattro. Mange længder ned faktisk Og igen nogle længder ned til den 3-årige Fenrik H Efter Broadbarn af Polly Langkær Den er ejet og af uh, Heidi V. Lønborg Og efterfølgende havde der været problemer Også for 2-årige Giant Stone Efter Wishing Stone og Dare to Dream Lønborg kører rundt Det er jo klart at de er spredt ud over uh, Det meste af banen Havde jeg sagt uh, Lønborg i en klar klar føring Med to uh, Destiny åbner op på kilometeren her, hvor jeg havde 19.9 på mit ur, de første 1.000 meter på to Destiny. Gogo de Quattro er sat af med minimum 40 meter ned mod det næste, så er der altså tre Fenrik H, Michael Lundborg derefter, og så er der stadigvæk en del længder ned til to uh, Giant Stone uden for billedet her. De tog hul på de sidste 500 meter der. Uh, han kører sådan forholdsvis jævnt hele vejen rundt. Henrik Lønborg, og jeg kan da fortælle afslutningen for Destiny, er på 18,7. Uh, 18, havde jeg de sidste 500 meter. Og det blev også nogenlunde sådan, at den uh, lander uh, op mod målstregen. Den blev godkendt. To Destiny gør det i tiden 18,8. Gogo de Quattro også godkendt i uh, tiden 22,5 der blev galopper problemer for Fenrik H., der altså opgav og blev ej godkendt, mens den blot toårige Giant Stone den blev godkendt i tiden 27,7. Men Destiny første år mål her i tiden 18,8.